Mit navn er Jan Foster. Jeg er direktør i Stormflodssikring, og i dag vil jeg fortælle jer lidt om sikring af bygninger og områder mod oversvømmelse. Denne præsentation blev afholdt ude på Teknologisk Institut i forbindelse med en konference omkring beredskab ved stormflodsskybrud. Kort nogle informationer omkring stormflodssikring. Vi var det første firma i Danmark, der sikrede bygninger mod oversvømmelse tilbage i 2008. Vi er 2 mand på kontoret og har et eksternt montagehold. Hovedvægten af opgaverne er relateret til skybrud. De fleste er i København, og vi har ikke så mange private kunder ud over sandsække og diverse små gør-det-selv-produkter. For lige at vise, hvad det handler om, så her har vi en film fra København 2. juli 2011. Og det ser rigtig voldsomt ud, men det overholder faktisk serviceniveauet for, hvad Københavns Kommune kan acceptere oversvømmelser. Og det er lidt skræmmende, når man ser på det på den måde der. Nu vil jeg gennemgå forskellige projekter fra min producent Blobel. Og Blobel er et produkt, som jeg startede med i 2008 og har brugt. Det er faktisk mit hovedprodukt, det jeg forhandler mest af og laver mest med. Det første projekt, det var i ID-møbler i Næstved, hvor du har en hovedindgang. Der kommer mange folk ind og ud. Der skulle gerne være niveaufri adgang, og det er den her løsning rigtig god til. Sådan ser den ud, når den er monteret, og den går op i 60 cm højde, og de har problemer med stormflod 2 gange, hvor de så har været nødt til at sælge møblerne rimelig billigt. Ude i siderne er der nogle sidestolper, og i dem der ilægger man nogle aluminiumsbjælker, og aluminiumsbjælkerne de vejer 5 kg per meter. På den tørre side kommer man en tætningsskinne, og på den våde side en spændeskinne, og i toppen skruehåndtag, og så ellers så strammer man hele barrieren sammen til en vandtæt løsning. Forskellige indgangsdøre rundt omkring i bygningen er blevet sikret op i 60 cm, og det her det er en flugtvej, og hvis I bemærker, flugtvejen åbner ud af, det vil sige, at den flugtvej den er spærret, når den er sat op, og det betyder, at der må ikke være personophold i bygningen, når de er sat op. Og det samme med vareanlevering og personaleindgangen bagtil. Det betyder så, at hvis man er nødt til at sætte det op, skal bygningen forlades, men vi kommer nærmere ind på det med flugtvej sidst i præsentationen. En anden model er en model, hvor alting sidder på, hvor du ikke har løse presseskinner og spændeskinner. Den anden model, hvor du har de løse skinner, det er for, at den skal se mest anonym ud, så man ikke bemærker den så meget. Den her model den er hurtigere, den er nemmere, og man kan ikke komme til at vende tingene forkert på den her. Men til gengæld så kan man se på alle skruemembranerne konstant. Og sådan ser den her ud, når den er sat op. Det er princippet nøjagtigt det samme som i ID-møbler. Geologisk Museum, der har vi en rigtig flot gammel ejendom, der ligger ned i et hul i forhold til de omgivende veje. Og der må vi ikke bore noget ind i sidestolper eller noget som helst. Så der må vi lave demonterbare stolper, som er forankret ned i jorden med bjælker imellem. Vi har også lavet nogle ekstremt høje barrierer til nogle døre. Vi har så i Nordsjælland har vi lige lavet en opgave fra en privat kunde, og privatkunden var lidt nervøs for de sidestolper, hvordan de vil syne, om de vil skæmme, men vi indfarvede dem i samme RAL-kode, som væggen havde, og de er faktisk blevet rigtig tilfredse med resultatet, og de skæmmer ikke så meget. Til gengæld har de fået maksimal sikkerhed fra havets bølger, og det betyder, at de så kan tage på ferie også i vinterhalvåret og så sove trygt. En anden producent, jeg har, det er Caro Waterdoor. Det er meget mere spinkle profiler, meget mere simpelt system. Det kommer fra England, og bjælkerne her de er kun cirka 20 mm brede, hvor Blobel-bjælkerne de er 5 cm brede, de smalleste, og de går helt op til 100 mm i bredde. Alt afhængig af hvilken styrke de skal kunne optage, eller hvilken last de skal kunne optage. Det her det er et simpelt system med en umbraco-nøgle, der skruer først bjælkerne ind mod tætningslisten, og så skruer dem ned mod membranen. Sådan ser det ud, når det monterer. I princippet ligner det Blobel. Det hele er bare mere smallere. Og den her kan gå op i en maksbredde på 1,5 meter. Her kan I se den monteret uden på væggen, hvor før var de monteret i en lysning. Og når de bliver monteret ud på væggen, så er det lidt nogle andre profiler, men de er stadigvæk meget smallere og mere anonyme end Blobels er.
Man kan også indfarve dem her i vægfarven, hvis man gerne vil skjule dem endnu mere. Demonterbare sidestolper. Der kan være mange grunde til, at man gerne vil demontere sidestolperne. Her i Esbjerg har vi en vareelevator ned i en kælder, og de kører med paller her. Det betyder, at de skal have maks fri bredde i åbningen ned til elevatoren. Og derfor så er sidestolperne demonterbare, og der er monteret en vægplade, der er kun 10 mm tyk. Og den kan heller ikke tage skade, hvis du kommer til at gå ind i med en pallevogn eller en truk, eller hvad det nu er, der nu kører frem og tilbage. Ikke nødvendigvis her, men andre steder. En anden grund kan også være, hvis den sidder et sted, hvor der kommer snerydningskøretøjer. Hvis de kommer for tæt på sådan en sidestolpe, så flår de den ud af væggen, men en ankerplade har større chance for at overleve. Her har vi inde i Nationalbanken. Det var æstetiske årsager, at de gerne vil have demonterbare sidestolper. Og der indfarvede vi så vægpladen. Den indfarvede vi i samme farve som resten af væggen. I Løgstør har vi en demonterbar mobilvæg. Alle de røde søjler og stolper, de kan fjernes, så der kun er asfalt og fortov, når de er væk. Sådan ser barrieren ud fra nogle andre vinkler. Og sådan så det ud under Egon her den 11.01.2015. Jeg talte med folkene fra Materialgården op i Løgstør, og de oplyste mig, at det tog 10 minutter for 2 mand i mørke at opstille den her barriere. De sagde, at den var let og lynhurtig, og det var bare som det skulle være. Og der beviser systemet igen sit værd. Og man kan jo sikkert få andre systemer, der er lidt billigere end den her, men så er det et trade-off i forhold til, hvor bøvlet og besværligt. Det her det er 2 mand med en varebil, der lige smider tingene om bag i, og så kører de ned og stiller det op. Det er super simpelt og stærkt system, og det står der, når det først er stillet på plads. Parkeringskælder. Parkeringskælder er dybe huller, og de kan godt lide at blive fyldt med vand. Her har vi et eksempel inden fra København af, også fra 2. juli af, hvor der er nogen, der forsøger at redde deres lille bil. Jeg ved ikke, om jeg har tur at køre ned efter den. Og hvis I bemærker nedkørselsrampen dernede, hvordan vandet bare vælter ned. Og jeg har en påstand om en barriere på 20 cm allerøverst ved den parkeringsrampe her. Det har gjort forskellen i forhold til alt det vand, der kom ned. Her har vi nogle eksempler på nogle parkeringskældre. Det her det er Sønderborg. Ejerforeningen de tester deres barriere 1 gang om året. Sidst jeg talte med dem, der informerede de mig om, at det var i forbindelse med deres årlige havefest. Så hævde de alting op, monterede det, så folk de kunne prøve at montere det, som ligesom fik øvelsen, men også så var sikre på, at alle stumperne var der. Så ikke lige manglede et stykke værktøj, eller manglede en bjælke eller et eller andet. Det er vigtigt, at man kontrollerer det også, og prøver at montere det en gang imellem. I Esbjerg, nede på havnen, er der også en parkeringskælder. Den er blevet fyldt med vand rigtig mange gange, og da det er et sted, hvor der kommer vand ofte, så er der ingen forsikringsordninger, der dækker de skader, der følger med det. Derfor har de etableret en stor betonvæg forbi rampen, og så en høj barriere på ca. 1,80 meter til at standse vandet. Der findes også automatiske modeller. Det er en Blobel automatisk klap, og den kan selv registrere vand. Og den kører på trykluft, og når den registrerer vand, så sætter den et horn i gang, der også kører på trykluft, og så kommer der advarselslamper. Og når barrieren er kørt op, så låser den sig. Så lige meget hvad der sker, så kan den ikke komme ned, før du manuelt går hen og lægger den ned igen. Det er en sikkerhedsforanstaltning. Og de fås i forskellige længder. Det er jo bare et spørgsmål om behov, så kan de blive bygget. Og her er en lille film, der viser den i aktion. Og det her det er tysk kvalitet. Det er stærkt, og det er driftssikkert. En anden automatisk barriere er HighFlow. Det er et hollandsk produkt. Det har vundet flere opfinderpriser på den geniale metode. Den aktiverer sig selv, og den flyder. Den har et kammer under jorden. Når den bliver fyldt med vand, så flyder den simpelthen ovenpå, går op og låser sig selv tæt. Og det er i sig selv super smart at bruge naturen mod sig selv. Hvad med flugtveje? Må man spærre en flugtvej med en barriere? Det må man principielt ikke. Og derfor så er det vigtigt at inddrage brandmyndighederne
i beslutningen af, hvordan sikringen af en bygning skal være. En barriere skal altid placeres, så døren den kan åbne, selvom barrieren er monteret. Og det er ikke kun af hensyn til flugtvej, det er lige så meget af hensyn til, at man kan komme ind og ud af bygningen for at inspicere det. Hvis det er et vitalt rum med server, så skal man kunne komme derind og kigge og se, hvordan det står til, om der er nogle utætheder, som vi skal gå ned ved. Og her er nogle eksempler på på barrierer, der er placeret, så dørene kan åbne. Og de er 60 cm høje, dem her. Det er en perfekt højde, så lige et skridt over. Det kan de fleste folk klare. Nu når vi hen til en barriere, der er 1 meter høj, og den kommer ikke bare lige over. Der skal man ville det i hvert fald. Men inde bag det her rum, der er der en lille telefoncentral, og der kommer ingen folk derinde. Så når der kommer skybrudsvarsel, så bliver de monteret, og så er de sikret. Og der er ingen, der skal ud. Derfor så kan man godt tillade sig at lave en barriere på 1 meter her. Det her er foran en servercentral, hvor hele barrieren er trukket 1,5 meter ud fra væggen, ud fra døren af. Det vil sige, at man kan kravle over barrieren, og så kan man åbne og lukke døren og gå ind til serverne for at besigtige dem under en oversvømmelse. Det er samme sted. Der er hovedtavler derinde, strømforsyningen, og igen, døren kan åbne ind af, og de kan komme ind og inspicere os og eventuelt foretage tiltag mod utætheder andre steder i bygningen, hvis det kommer ind i kælderen. Det her det er et arkiv nede i en kælder, men der er også installationer inde bagved, og her er det placeret, så begge døre de kan åbnes, samtidig med at man sikrer alle de vitale ting, og så kan resten af kælderen blive oversvømmet, og det kan de tage op senere. Det er en dør, der åbner ud af, og her har vi lavet en lille kravlegård, hvis man kan kalde det, så døren åbner ud, så kan man komme ud og lige skridte over barrieren, men samtidig sikre en udsat dør. Sådan ser det ud, når barrieren ikke er sat op. Hvad er alternativen til at bruge barriere? Man kan lade bygningen oversvømme, men det er der ikke særlig meget samfundsmæssig fidus i, og bygningsejerne de har heller ingen fordel af det der. Man kan afspærre hele døren udefra med flere 100 kilo sandsække. Det er jo den gængse og acceptable måde at sikre en bygning mod oversvømmelse. Det er jo sandsække. Men hvis du læser sandsække op af en dør udefra, der åbner ud af, så kan du ikke komme ud af den dør. Døre, der åbner ud af, kan heller ikke åbnes, hvis der er meget vandtryk på. Men hvis du har en barriere på indvendig side af en dør, der åbner ud af, så vil vand, der siver igennem, det vil trykke olien, og det betyder, at du så kan åbne døren. Og det er jo lige pludselig en fordel i forhold til at komme ind og ud af bygningen igen. Og derfor så i min verden er der ikke nogen gode alternativer ind til en velplaceret, veldimensioneret barriere. Og det håber jeg også, at jeg kan påvirke de folk, der ser det her i forhold til deres holdninger til, om man må eller ej, og lige så meget brandmyndighederne. Man bør altid overveje, hvad er personbelastningen i bygningen eller rummet? Er det kontor, biograf, indkøbscenter, en teknikkælder eller et lager, hvor der ikke er nogen folk? Hvad er dørens funktion? Er det en flugtvej, befærdig adgangsvej? Er det en bagdør, dør til depot eller ned til en teknikkælder? Ud fra ovenstående kan man vælge en sikringsløsning og forelægge den til brandmyndighederne. Nu vil jeg fortælle lidt om vandtætte døre og låger. Der går mange myter omkring vandtætte døre og låger, og jeg har monteret en del forskellige typer, og kort lige fortælle om nogle af dem. Blobel, min hovedleverandør, de har den her type ubådsdør, hvis man kan kalde det. Det er et virkelig stærkt kram, og de bliver dimensioneret efter, hvor mange meter vandsøjle de skal kunne klare. Altså de kan klare flere etager ned under gadeniveau. Buchelet, det er en dobbeltdør, også et tysk kvalitetsprodukt, virkelig godt håndværk. Og bemærk, det er en dobbeltdør, der er vandtæt, og igen, de dimensioneres efter, hvor mange meter vandsøjle de skal kunne klare. Det er den samme dør set indenfra. Og bemærk bundtrinnet, det er store bundtrin, der er på de her døre. Og de kan låses og åbnes fra begge sider. Det her det er en lidt lettere vandtæt dør. Igen er det Buchelet. De kan klare 1,5 meter vandsøjle. Den eneste utæthed, det er nøglehullet, og der findes en lille plade, man lige kan sætte for, skrue til, så den lukker tæt. Vandtætte låger, det her det er et rigtig godt alternativ til bjælkeløsningen. Når man, for eksempel det her det er en servercentral,
og den låge den kan åbnes med et håndtag. Og det tager et ryk, så åbner du, stiller om til siden, så kan du køre ind og ud med dine ting og sager. Hvorimod, hvis du er en bjælkeløsning, så skulle man lige foretage lidt flere handlinger for at komme ind og ud. Den her dør, den har monteret alarm på sig. Altså lågen har monteret alarm på sig. Og det betyder, at man kan ikke sætte alarmen til serverrummet, medmindre den låge den er lukket. Og det giver en ekstra sikkerhed for, at de ting, man har investeret i, de også bliver brugt. Så den ikke bliver efterladt åben om aftenen for eksempel. Og så er det lige der, hvor skybruddet kommer. I Fredensborg Kommune igen en vandtæt låge ved en dør, der er meget udsat, og bemærk opkanten. Det er meget svært at lave vandtætte løsninger, uden der er en opkant og slutte tæt imod. Døre og låger ulemper. Niveaufri adgang er svært at lave, især hvis de skal være tætte. De er ikke velegnet til daglig brug i meget befærdede områder, og så kræver de meget eftersyn og tilsyn, især hvis det er et sted, hvor der kommer vareindleveringer. Hvor folk kører med paller eller små vogne, så har de med at støde ind i tætningsbånd og tætningsmembraner og buleting. Og derfor så kræver det ekstra meget opmærksomhed på tætningslisterne, og de skal visuelt gennemgås rimelig ofte, i hvert fald i de sæsoner, hvor de forventes at blive brugt. Kort om andre løsninger. Det her det er en ventilationsrest i en kælderskakt, og der er forberedt til, at man kan hænge en plade på og bolde den tæt. Der er ventilationsafkast i terræn. Der findes flere forskellige løsninger. Nationalbanken, der havde de også nogen. Det er en fredet ejendom, så det var rimelig udfordrende at få forankret en løsning her. Og sådan så den ud, da den var færdig. Den længste er 20 meter lang, og de øvrige de er cirka 1,5 meter lange. Når de ikke er brug, så står de permanent på en vogn. Det er også noget, man er nødt til at tænke over. Det er, hvordan skal de opbevares, de barrierer, som der skal bruges. Hvordan skal de transporteres? Skal vi have dem på en vogn, eller skal de hænge på hyldeknægte lige ved siden af de steder, hvor de skal bruges? Er det større end stormflodsmur? Jamen, skal de i en container, der står pakket et eller andet sted klar på et lager, bare til at blive hentet af en vognmand og kørt ud? Der er en hel række tanker, man lige skal have med, når man beslutter sig for en sikringsløsning. Kældervinduer kan også være meget udsat. Der kan man få en luge, man kan lukke til, en stormflodsluge. Man kan også få dem med glas i, så de kan være permanent lukket, samtidig med, at der kommer dagslys ind. Og skal man åbne den, så åbner man bare lugen. Så kan man få lidt frisk luft ind. Det der er et UPS-anlæg for Top Danmark ude i Ballerup. Og det var billigere at opstille en stormflodsmur hele vejen rundt om, eller han demonterer bare væg hele vejen rundt om, inden at flytte hele UPS-anlægget en etage op. Og alt ved den her barriere, det kan demonteres, så man kan komme ind og servicere UPS-anlægget. En anden model er en hængselsbarriere. Når den ikke er brugt, så står den lodret ved siden af den døråbning, hvor den skal bruges. Og det er jo praktisk. Det tager lige 2 sekunder, går man hen, tager fat i barrieren og lægger den ned og spænder den fast. Det tager ikke ret lang tid, og så står den altid ved siden af. Og det her det er faktisk fra den miljøtekniske underafdeling i firmaet, der hedder Spildsikring, der går ud på at holde kemikalier inde i bygningen, hvis der sker et lækage, eller hvis der går brand i sådan en ejendom, så kommer brandvæsenet og smider en masse vand ind, og det kan blive forurenet med kemikalier. Det gælder også om at holde dem inde i bygningen, til de kan blive pumpet ud og kørt til et sted, der kan deponere dem forsvarligt. Men de kan også holde vand ude, så de har samme funktion. Her har vi en automatisk barriere ved et olielager, jeg har lavet op i Nordfinland for DHL. Den er koblet på brandalarmen, men den kunne lige så vel være koblet på en vandsensor. Den kunne også være koblet til et CTS-anlæg, som kunne fjernstyre den. Den kører på trykluft. En anden model er en oppustelig dæmning. Der findes mange modeller, hvor man pumper vand ind. Det er lidt større arbejde, og der skal en del vand til os. Her kan I se nede i det nederste venstre billede, der ser en mand, der står med en lille håndpumpe. Den kan du købe i hver byggemarked. Og så pumper han luft ind i det, og så kan man spænde dæmningerne sammen, lybe dem sammen med et skørt. Og det er et rimelig simpelt system. Og hvis det blæser rigtig meget, så kan man befæstige dem med jordankre og sandsække. Men der er også en øvre grænse for, hvor meget det kan blæse, for det er håndterbart.
En anden snild måde at sikre oversvømmelse på er Nork Box Wall. De fungerer via bogstøtteprincippet, ligesom den opuslige dæmning, hvor når vandet løber ind over skørtet eller den nederste del af den her vinkel, så vandtrykket er med til at holde barrieren på plads. Og de her, de kan stables, og så klikkes de sammen, og de kan dreje. De har også en drejeradius. Og de er gode til akutte hovsaløsninger. Et nyt produkt, som vi er begyndt at føre, der hedder Watergate, det ser vi en stor fremtid i. Det er lynhurtigt og udlæg og har bevis i mange steder i verden. Man kan se, hvordan det kan køres ud fra en kasse, og så bare køre stille og roligt med en trailer. Og det bliver snart ikke nemmere at rulle det her ud, og den vejer ikke ret meget i forhold til nogle af de andre løsninger. Her ser I 2 brandmænd, der strategisk lukker et område af ved en lavning i en vej. Og det er fremragende produkt til sådan nogle sager. Der findes også selvopfyldende stormsække. Det er en jute lærredsæk. Indeni er der et pulver, som der er i blæer. Og når det pulver kommer i kontakt med vand, så svulmer det voldsomt op. Og sådan en sæk, man tror simpelthen ikke, der er noget inde i den. Men lige snart den kommer i kontakt med vand, så vejer den lige pludselig 20 kilo og er lige så tung som en sandsæk. Det gør jo så, at en mand kan løbe med en kasse med 40 sandsæk i ned, og i løbet af 3-5 minutter per sæk, så har han simpelthen 40 sandsække. Hvis samme mand skulle flytte 40 sandsække fra et sted til et andet sted, så vil det tage ham noget længere tid og koste ham sved, blod og tårer. Jeg anbefaler dog ikke de her stormsække som primær sikring. Det er mere som sekundær sikring. Det vil sige, at du skal have dine gode, stærke barrierer ved døre og vinduer og hvad der nu lige skal sikres. Men så have en kasse med 40 liggende ved siden af, i tilfælde, at der skulle være en utæthed et eller andet sted, hvor I ikke kan forudsætte det. Det kunne være, når elledninger kommer op gennem gulvet udefra, eller en forsyning. Det kan være mange ting. Så er det godt at kunne spærre et område af med de her sække. De suger vand, men du kan også bygge en dæmning i for eksempel en gang inde i en bygning. Det betyder jo, at man har mulighederne for at gøre noget. Og som ekstra sekundær sikring, så er de i fremragende våben mod vandet. Prototyper. Jeg har nogle gode råd omkring prototyper. Og det er bestil ikke en ingeniør til at designe en barriere til et specifikt problem. Lad gerne ingeniørerne eller arkitekter, eller hvem det nu er, styre processen, men bed dem ikke om at opfinde den dybe tallerken igen. Det kan blive en prototype, der ikke bygger på testede løsninger. Langtidsholdbarheden og anvendeligheden er ikke kendt. Og også der er vant til at arbejde med barrierer. Vi tænker over sådan med holdbarheden af tætningsmembraner og slitage på tingene, og dur de nu også, når de skal bruges om 2 år, når de bliver monteret 5 gange. Der er mange ting, man skal have med i tankerne, når man vælger løsninger og projekterer løsninger til sådan noget her. Og det er måske nogle ting, man ikke lige tænker over som projekterende, når man ikke lige er vant til tankegangen omkring sikring mod vand. Det kan blive dyrt at få projekteret og udført, især hvis der opstår skader, eller hvis det skal laves om, fordi det ikke fungerede første gang. Derfor anbefaler jeg, at man vælger en eksisterende leverandør til at udarbejde en løsning, eller komme med på sidelinjen som sparringspartner. Vi kender løsningerne, vi har måske løst problemet før, eller også har vi en idé for nogle andre projekter, der kan koble sammen med de ønsker og krav, I har. Så helt klart, inviter leverandører med til sådan nogle projekter, og gerne så tidligt som muligt. Jeg har et eksempel på en ommer. Her ser vi forskellige holdepunkter og sideskinner og afdækningsrester nede i bunden, og det er jo godt ment, og der er blevet brugt tid og kræfter, men det er bare ikke tæt. Og for at de kan montere den her barriere, så skulle de bruge maskineri, og det var utroligt tungt. De skulle bruge en lille bobcat. Og hvis den blev fuldt belastet, så er jeg ikke sikker på, at den ville holde til. Sådan ser det ud i dag. Bliver dog ikke noget at blive helt færdig med beklædning ude i siderne, men den her barriere, der er kun meldt tilbage, at det tager dem cirka 10 minutter at montere det, og de kører som en leg. Og igen, nogle gange så kan det ikke betale sig at prøve at opfinde den dybe tallerken, når der findes gode testede løsninger derude. Sikkerhed og tæthed. Montage af barrieren i nødsituationen. Jeg har sådan et skønt, der siger cirka 40% sandsynlighed for, at barrieren bliver monteret ved et skybrud.
Ved stormflod er den på 99%. Og det, der gør, at sandsynligt for, at barriererne fungerer, når de kræves, det er, at der man har en beredskabsplan, en årlig eftersyn af barriererne, er alle tingene der. Hvordan har tætningsmembraner? Er de begyndt at blive møre, eller er de beskadiget? Skal de skiftes? Og så lige montere barriererne, alle barriererne, en gang om året. Den måde, som er sikker på, at det ikke virker, og det ikke er noget, der er bulet eller bøjet. Det gør så, at der er for høj sikkerhed for, at alt fungerer, som det skal, når det skal bruges. 100% vandtæthed, det er svært at opnå. Der er ikke ret mange midlertidigt demonterbare barrierer, der er 100% vandtætte. Og det skal man altid huske. Der kan godt komme en lille smule mellem piblen noget imellem. For skal noget være 100% vandtæt, så skal det bolde sammen, og det skal fuges tæt. Rent vand er det sværeste at sikre mod. Lige snart der kommer hvirvlen og grums op i vand, så begynder det at lukke revner i beton og andre utætheder. Så hvis det er rent vand, så er det svært at holde helt tæt. Bygningsstabilitet skal altid vurderes, når man dæmmer op. Dæmmer vand op af en bygningsdel. Sikringshøjde under 60 cm er som hovedregel ikke noget problem. Men hvis man har et sommerhus, der er bygget på træskelet, så skal man ikke være sikker på, at den kan klare 60 cm vandsøjle, inden der er et eller andet, der giver efter. Det kommer an på, hvordan huset er forankret ned i fundamentet. Om det kan tåle den påvirkning, der kommer fra vandet, især hvis der er bølger på. Projekter for udlandet. Her har vi en demonterbar mobilvæg. Alt kan fjernes, alle stolper, alting fjernes fra den her. Og her har de valgt at sikre et helt område ved at placere en mobilbarriere et hensigtsmæssigt sted. Og det er jo en af de bedste måder at sikre bygninger i områder på. Det er simpelthen ved at holde vand væk fra bygningerne. Det er faktisk regel nummer 1. Hold vand væk fra bygningen. Og her ser vi, som vandet stiger i løbet af aftenen. Og det her det er jo nogle andre scenarier, end vi har herhjemme, men principperne kan jo sagtens overføres. Her har vi så en stor barriere i en tunnel i Italien. Her har de valgt at benytte en naturlig forhøjning, ledlinje i terrænet, til at sikre et enkelt hul. Velplaceret barriere et sted kan gøre en stor forskel for et stort område. Og det her det er et godt eksempel på sådan en af de løsninger. Her har vi et sted nede i Tyskland, hvor bygningen kan være for dyr at sikre, eller umulig at sikre. Hvis der nu er en letvægskonstruktion hele vejen rundt om, som der er i mange produktionsvirksomheder, så kan man ikke holde vand ud af den bygning. Der kan man så vælge at sikre de vitale maskiner og installationer mod oversvømmelse. Ligesom vi så nede ved Top Danmark. Det er Jaksmühle i Tyskland. Det her det er skolebogseksempel på at sikre en bygning mod oversvømmelse. En demonterbar barriere hele vejen rundt om bygningen. Du holder vandet væk fra facaden. Når vand det står op ad en facade, så finder den alle små utætheder imellem sokkel og facademur og ved installationer. Hvis der er et lille hul, og der står vandtryk på, så skal det nok komme ind i bygningen. Derfor er det bedste at holde vandet væk fra bygningen. Og her ser vi nogle glade brandmænd. De har lige fået deres nye demonterbare væg. Og sådan ser det ud, når de ikke er der. Indkøbscenter i Schweiz. Der har vi en hængslet model ned til en indkøbscenter. Og det her det er mens ved at blive testet, så der er mange folk ude at se på, hvordan det fungerer. Et vandkraftværk i Schweiz, hvor man har monteret nogle plader over nogle huller, i tilfælde af, at dæmningen at der skulle være for højt vandstand i den flod, der fører til. Godt, og så til sidst vil jeg lige runde af med at forklare lidt om nogle sikringsstrategier. Områdesikring det er den bedste måde at sikre mod oversvømmelse på. Og det gælder om at holde vand væk fra bygningerne. På den måde kan man sikre 1, 2 eller flere bygninger ved at holde det ude, sikre kloaknettet, så det ikke kan løbe baglæns under den perimetersikring, som man etablerer. Alternativt det er bygningssikring, hvor man tager dørene og vinduerne og igen kloaksystemet også, så vandet ikke løber baglæns ind den vej. Det kan også være, at en bygning simpelthen er for dyr at sikre, hvorfor man kan vælge at bare nøjes med at sikre de vitale rum som serverrum, elrum, varmecentral, lager, arkiv. Og til sidst installationssikring. Det er nærsikring omkring en hovedtavle for eksempel. Det kan være som et UPS-anlæg, som de gjorde i Top Danmark. Det er alt den type. Og ellers så kan I se mere på stormflodssikring.dk, og har I spørgsmål, så skal I være velkommen til at skrive til os.
Vi har flere løsninger, end der er at finde på vores hjemmeside, så vi har et bagkatalog og har set andre ting, så kontakt os med jeres problemer, så skal vi nok finde en god løsning, der også kan hjælpe jer. Tak for i dag.